Jeg tænker, at det er vigtigt, at vi husker, at oprindelige folks kvinder er virkelig stærke og vigtige medspillere, både når det gælder om at passe på kultur, identitet, jordrettigheder, vores allesammens fælles klima. De er faktisk med til at passe på de skove, som lagrer det CO2, som vi har brug for, bliver lagret. Så vi er nødt til at have flere med til at støtte oprindelige folks kvinder. Det er ikke nok, at det bare er Ivgia og vores partner rundt omkring. Vi har brug for flere allierede, der ligesom bakker op om den her kamp.